nu skal vi til Stockholm. Ja, den er så god nok. Kufferten er pakket, og jeg har sat mig på flyet og er taget afsted til Stockholm. Jeg er nemlig blevet inviteret til event herovre, og jeg glæder mig mega meget. Det er sammen med en masse andre, og det bliver så spændende. Så vi kom frem til hotellet, og nu skal vi herinde. Jeg fik tjekket ind på hotelværelset her, og som I kan se, har jeg altså fået et værelse helt for mig selv, og en mega fed gave også. Så lækkert. Videre ned til arrangement, hvor jeg skulle se Dreamies produkter, både nyheder og gamle klassikere, som der altså var her til eventet. Derudover så var vi altså en tur ned og få en frokost. Det var så lækkert og tiltrængt efter en lang transporttid. Det hed spagtid bagefter, og det var så lækkert lige at få slappet lidt af og nyt hinanden. Så nu står den på lidt ro, inden at aften bliver vildere. Men jag tror lidt med när det kom, så jag sprang in från bilen. Og lad os så kalde det for en dag. Godnat.